Hej, lider du eller en du kender af for højt blodtryk, så er denne video lige noget for dig. Højt saltforbrug er en af de førende bidragydere til forhøjet blodtryk. Overskydende salt i din kost får din krop til at holde på vand. Det øger mængden af blod i dine arterier, hvilket fører til højere blodtryk. Over tid kan forhøjet blodtryk belaste dit hjerte og blodkar. Det øger så risikoen for hjertesygdomme, slagtilfælde og nyreskade. For at forebygge eller håndtere forhøjet blodtryk er det vigtigt at reducere dit saltindtag. Det meste af det salt, vi spiser, kommer fra forarbejdede fødevarer, snacks og dåsemad. Her er 3 konkrete råd, du kan følge allerede i dag for at sænke dit forhøjede blodtryk. 1. Skær ned på dit saltindtag. For at skære ned på dit saltindtagelse, skal du tilberede flere måltider derhjemme med friske ingredienser og krydderier til smag i stedet for salt. 2. Motioner regelmæssigt. Fysisk aktivitet som gåture eller cykling hjælper med at sænke blodtrykket, fordi det styrker hjertet og forbedrer blodcirkulationen. Når hjertet bliver stærkere, kan det pumpe blodet mere effektivt, og det mindsker belastningen på arterierne og sænker blodtrykket. Motion hjælper også med at reducere stresshormoner, der kan bidrage til forhøjet blodtryk. 3. Spis flere frugter og grøntsager, og hold dig fra forarbejdet mad og junkfood. Fødevarer rige på kalium, som bananer og spinat, hjælper med at regulere blodtrykket. Ved at foretage disse små ændringer i din kost, kan du hjælpe med at kontrollere dit blodtryk og forbedre din generelle hjertesundhed. At sænke dit saltindtag er et effektivt skridt mod et sundere liv. Tak fordi du så med. Hvis du gerne vil leve et sundere og gladere liv, så sørg for at følge med her på kanalen. Du kommer til at få ekspertråd om, hvordan du forebygger livsstilssygdomme, samt tips til sund livsstil, lækre opskrifter og træningsråd. Husk at give videoen et like og abonner på kanalen, så du ikke går glip af de seneste sundhedstips. Lad os tage denne rejse mod en bedre sundhed sammen.